Ej, mit hjerte banker så hurtigt. Oddsene er meget lave. Åh, det ser sejt ud. Jeg er så nervøs. Prøv nu lige at se. Så har jeg fortrudt lidt mit andet valg, som var lærerstudiet. Men nu skal vi ud og sejle de her både herovre. Tænk nu, hvis jeg ikke kommer ind. Ej, jeg tror, jeg har fået mail. Hej med dig, og hjertelig velkommen tilbage til vores kanal. I dag, der tager jeg dig med på en tur i Østrig. Tobias, Minka. Og vi skal faktisk til Tyskland. Okay. Forget what I said. I dag der skal min kæreste Tobias og jeg ud på tur. Vi er nemlig lige pt. I Salzburg i Østrig på ferie. Vi kørte herned i bil. Så i dag der tager jeg dig med på en af vores små ture, vi skal ud på her, imens vi er på ferie. Og i dag der vågner vi op til... Tada! Helt skyfrit næsten. Der er kun lige de der sådan... skyer sådan lidt, men vi har pæn udsigt ud til floden og Salzburg by. Og vi har lige spist morgenmad, hoppet tøjet og det hele. Nu skal vi egentlig bare ned i bilen, og så kører vi afsted til første stop, som er en nationalpark med noget flot sø, vand, alt muligt. Det er jo da mega flot. Så jeg håber virkelig meget, at du har lyst til at se med i den her video. Det skal du, for det bliver mega godt. Vi er kommet til destinationen, og her er voller mange mennesker. Så vi må se, om vi overhovedet kan få plads i en båd, Monique. Nogle af dem skal måske også ud og vandre. Vi venter lige på noget parkering og sådan noget, og så skal vi egentlig bare gå ned til, hvor at, man kan gå ned. Jeg ved faktisk ikke så meget. Det er Tobias, der ved det meste. Og vi venter stadig. Så har vi ventet i kø. Tror du sikkert en time? Og nu har vi fået købt billetter nu, så det er jo godt, og vi har fået en tid om en time, så vi venter lige en time mere. De har simpelthen ikke kunne finde ud af at lave sådan et køb billet online system her i Tyskland og Østrig. Men det er sådan er det. Det er dejligt vejr i dag, så det vil vi gerne. Vi har lige sat os her ved søen, og der er små, jeg skal til at sige høner. Hvad fanden er det? Ænder. No. Vi er nummer 33. 12.50 skal vi afsted, og vi skal tage den herfra. Og båden er så småt ved at komme. Men nu skal vi ud og sejle de her både herover, og vi glæder os rigtig meget. Så er vi kommet til vores første stop, og prøv nu lige at se, hvor smukt her er. Vi har sejlet i de her både, og så var vores, kunne man stoppe to steder, og vi har valgt at stoppe her først, som er det længst væk. Og det er så smukt. Det er så beautiful. Nu kan man ikke se så ud. Glad. Så fandt vi et lille spisested, de har, og der var ikke meget vælge imellem, men Tobias han kan godt lide en currywurst, og jeg tog noget spaghetti bolognese, var lige det, jeg kunne forholde mig til. Og så sidder vi her med en god udsigt, og nu skal vi bare spise. Prøv nu lige at se en udsigt her. Det er så vildt. Vi har spist færdigt, og nu bevæger vi os på en lille tur hen til en anden sø, der er. Og det tager cirka, jeg tror, vi er 10 minutter. Så skal vi lige se den sø, for der skulle vist være en eller anden hytte. Er det ikke der, den er? Det må den jo næsten være. Så er den famous lille hytte nede i
bjerget her. Åh, det ser sejt ud. Tilbage i Le Car, og vi har været faktisk væk i rigtig lang tid. Vi var der 10.30, og nu er klokken 9:45. Nej, okay. Så har vi været væk langt. Den klokken den er, hvad fanden er den, 4:45? Det er det, jeg prøver at sige. Men. Trods det, så var det super lækkert og hyggeligt og flot og det hele. Det var en lang sejltur. Den tog en time hver vej. Og så kunne man ligesom stoppe to steder undervejs. Og vi valgte faktisk bare at stoppe den ene sted, som var det længst væk mod søen. Som, ja, det var bare virkelig flot. Som I nok kunne se på klippet. Så det er vi rigtig glade for, at vi gjorde. Og nu er vi meget sultne og sukkerkolde og skal hjem. Og så må vi finde ud af, om vi, ja, hvor vi skal spise hen og sådan noget. Det finder vi lige ud af. Det var lille update fra mor. Ikke mor, moi. Det kan jeg ikke sige særlig godt på fransk. Mm-hmm. Vi er hjemme igen. Det er bare rigtig dejligt lige at komme tilbage her igen lige og slappe lidt af. Nu er næste plan egentlig bare lige at få slappet lidt af og hvilet benene. Og så sker der jo det senere klokken 00, der får jeg simpelthen svar på mit studie. Om jeg kommer ind eller ej på det studie, jeg har snakket om i min tidligere video, hvor jeg skrev optagelsesprøve. Jeg kan lige linke den her et sted. Det er i dag, jeg får svar på det. Og det er så nervepirrende, at det er imens jeg er hernede. Og jeg er så bange for, at jeg ikke kommer ind. Og så har jeg fortrudt lidt mit andet valg, som var lærerstudiet. Det føler jeg ikke lige helt var mig lige. Jeg kunne godt se det for mig i fremtiden, men lige nu er mit hjerte bare mere... Ja, jeg ved det snart ikke. Jeg ved bare, at jeg vil blive møj sur, frustreret, ked af det, hvis Helene, min søster og jeg, ikke kommer ind. Og det er også det, vi gør det jo bare slet ikke nemt for os selv, at vi begge to har søgt samme sted på den svære uddannelse at komme ind på, fordi det gør jo bare, at oddsene er meget lave, og hvis den ene så kommer ind, og den anden ikke gør, altså, det føles jo bare mærkeligt, især når man er tvillinger, altså det er bare sådan, så kommer den ene ind på sin drømmeuddannelse, og den anden skal så bare nøjes med andet valg, og det vil simpelthen være det værste tænkelige scenarie ever. Selvom at vi sagtens kan være glade på hinandens vegne, så er det bare nederen at skulle, ja, gå på et studie, hvor den ene er kommet ind, og så kunne være glad over det. Det tror jeg bare ikke helt, man ville kunne føle på samme måde, man ville kunne være, som hvis begge to kommer ind, eller ingen kommer ind. I don't know. Mit hjerte begynder at hamre nu. Fuck. Hvad er det en ting nu, hvis jeg ikke kommer ind? Det ville simpelthen, altså jeg ville simpelthen blive så ked af det, hvis jeg ikke kom ind, fordi det er der, jeg kan se mig selv være. E-design hedder den, det hedder entreprenørskab og design. Lige præcis den er jo bare skabt til mig, fordi jeg bare rigtig gerne vil skabe noget. Og nu er jeg jo ved at skabe min eget, så jeg kunne få nogle redskaber til at blive større. Jeg krydser, og så ser vi, hvad der sker. Jeg kan ikke overskue det. Der er gået lidt tid siden sidst, og Tobias og jeg er ikke blevet klogere på, hvor vi skal spise. Jeg er dog hoppet i noget med tøj, fordi jeg havde svedt meget af det andet. Så nu, der tænker vi egentlig bare at gå ned i byen og så undersøge de restauranter der er. Bare kigge på dem og så bare beslutte os. Vi er ikke så glade lige nu. Fordi vi havde lige glædet os til at skulle have lækker mad, og så smagte det ikke så godt det her. Vel, skal. Du kan endda godt lide sådan noget her. Ikke sådan noget der. Nej, bare ikke sådan noget der. Se det lige. Klamt der. Det var vi ikke fan af. Ej, det er så sejt ud her, lige når jeg sidder i tænden. Så det er vi ikke fan af. Top, jeg har spist ret meget min, synes jeg. Ja, og nu kommer der mennesker. Sådan er smutter. Hej, skat. Hej. Er du på bedre humør? Nej. Nej, men prøv at se udsigten. Det kan da gøre en i godt humør. Nå, vi står her på broen.
med de her mange fine låse overalt. Hjemme igen efter at have haft en lidt nederen oplevelse med maden. Men vi siger bid det og kommer videre, og det kan ikke altid smage godt. Lige godt det man bestiller. Det ved vi nok alle sammen godt. Men vi er kommet hjem til den her himmel. Den er bare flot og lilla og lyserød. Så der skal selvfølgelig tages nogle smukke billeder. Og nu, der skal vi egentlig bare slappe lidt af indtil, ja, vi skal finde på noget at lave til klokken er lidt over 00. Lidt over midnat, så ja, jeg skal i hvert fald tisse rigtig meget, så det går jeg ud og gør nu. Jeg facetimer med Session, og jeg er ved at dø. Jeg har hovedpine. Ja, vi gider det ikke. Jeg føler det ikke, sagde. Vi gider ikke mere. Vi vil bare gerne have svar nu. Lige nu er der... Hvor lang tid er der til, Session? Der er nu 49 minutter. 49 minutter til jeg ved, om jeg skal græde, grine, skrige, råbe, skid. Jeg er ikke klar til dine følelser. Jeg er så nervøs. Altså, jeg kan se, at jeg har fået helt røde kinder. Jeg er simpelthen så nervøs for at tjekke resultatet. Der er sådan en halv time til nu, og ja, Top og jeg, vi sidder snart klar til at tjekke det. Og hvordan vi så får sagt det videre til hinanden, Sis og jeg, det ved jeg simpelthen ikke, hvad vi gør der. Men nervøs, det er jeg. Ej, kan ikke være med krop. Det er lige om lidt, Mona. Hvordan skal jeg tjekke det? I can't do this, I can't do this. Den er 23.59. Ja, han er. Tak. Hvad hedder det? Mose er der med mig i baggrunden. 0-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 0
jeg ved jo ikke, hvor man skal kigge henne. Skal jeg tjekke mailen, når den er 0000? Jeg har ikke nævnerne til det her. Hvorfor kan den ikke lukke f***ing ind? Nej, jeg tør ikke, fordi hvad nu hvis jeg ikke har fået mail? Nej, jeg må ikke se, hvad mail er. Ej, jeg tror, jeg har fået mail. Åh, ja. Hvem er det fra? Pia. Står det der med det samme? Mhm. Ej, du kan se det. Er jeg kommet ind? Mener du det? Læs lige. Står der ikke? Tillykke, du bliver optaget på min terminalen. Det er jo lidt. Vildt. Ud af 85. Ja. Ej, det kan jeg ikke forstå. Hvad nu, hvis det ikke er kommet ind? Ej, det kan sætte grumme, det kan sætte grumme. Ej, det skal lige passe, hun ikke er kommet ind, og så er det noget pis. Ej. Sis har ikke fået en mail. Halløj. Jeg tjekker lige ind her en gang. Jeg fik simpelthen ikke lavet en afslutning på dagen. Eller natten. Som du kan se i klippet, så er jeg simpelthen kommet ind på mit studie, som jeg havde søgt. Jeg er simpelthen så stolt og glad og lettet og lykkelig over, at jeg var kommet ind. Fordi jeg simpelthen har været så nervøs over det, og fordi at der er så få, der kommer ind hvert år, har jeg slet ikke tur håbe eller drømme eller tur tro, at det vil ske for mig. Men det gjorde det. Jeg kom ind, og jeg er lykkelig. Det er så vildt, at lille mig simpelthen lavede en optagelsesprøve, der var god nok til at komme ind. Det er simpelthen så glad og taknemmelig over, at de har valgt mig. Jeg glæder mig virkelig meget. Jeg skal starte den 24. august. Grunden til, at jeg ikke fik afsluttet vloggen, som jeg skulle, det var fordi, det hele tog lidt en drejning. Og som jeg har nævnt tidligere i videoen, så havde både min tvillingesøster Helene og jeg jo ansøgt præcis samme studie. Hun skulle jo også have svar på, om hun var kommet ind. Det var jeg næsten mere nervøs over, end at få mit eget svar. Jeg havde simpelthen ikke lyst til lige at filme resten af den nat, fordi at jeg var helt ud af den. Jeg var simpelthen
så ked af det og kunne næsten ikke engang være glad for mit eget resultat, fordi min søster ikke havde fået svar endnu, om hun var kommet ind. Og vi ventede en time, og der skete stadig ingenting, og klokken blev lige pludselig næsten 2 om natten, og vi havde stadig ikke fået svar. Hun havde ingenting fået. Ingen gang for hendes anden prioritet eller tredje prioritet havde hun fået noget svar, så vi var meget forvirret og tænkte, hvad der skete. Jeg tænkte bare, det er løgn. Det er så typisk, hvis det er mig, der kommer ind, og hun ikke gør. Det kunne jeg slet, den tanke kunne jeg slet ikke rumme. Jeg havde sådan behov for, at Helene hun også kom ind. Ellers så ville det slet ikke blive det samme. Og jeg ville slet ikke kunne føle, at jeg kunne starte der med ro i maven og med samme glæde. Jeg var så ked af det på Helenes vejen og så frustreret. Og det havde været så fedt, hvis vi bare begge to havde fået mail på samme tid om, at vi var kommet ind. Og så kunne vi fejre den glæde sammen. Men sådan skete det ikke. Så vi lagde os til at sove og var ked af det og ikke særlig glade. Det hele var lidt... Stemningen var ødelagt. Men jeg havde et lille bitte håb om, at vi om morgenen ville stå op, og så havde hun fået en mail. Og det viste sig, at det lille bitte håb, som jeg havde inde i mig, det gik i opfyldelse, fordi Helene hun ringer til mig kl. 6 om morgenen og siger, at hun har fået en mail kl. 3 om natten, at hun altså også var blevet optaget på KEA. Yes. Det var så vigtigt, og det var så vildt, og jeg lå og sov og var bare helt forvirret og tænkte, drømmer jeg, hvad fanden sker der, kan det passe? Men ja, det passede. Så alt endte godt alligevel, og vi er begge to kommet ind på vores drømmestudie. Det er amazing. Jeg er lykkelig inde i min lille krop, og jeg glæder mig så meget til at starte det nye kapitel med hende, og bare få lov til at være kreativ, samtidig med, at vi kan køre Nordic Twins ved siden af, og sådan noget. Det bliver så fedt. Jeg er da også en lille smule nervøs for start, og sådan noget med at møde nye mennesker, og jeg må ikke tage sovende på forskud. Det har jeg det med at gøre alt for tit, så nu er det bare om at nyde de sidste 2 uger, starte der med et frisk sind. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi du så med. Jeg håber, du kunne lide den. Så må jeg bare have det rigtig godt, til vi ses igen i næste video. Hej hej! Yay.